Goddag, Søren. Hej, Kim, så kom du endelig. Går du og vander dine cannabisplanter? Så hold nu op. Vil du se min smukke have? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Og jeg vil også gerne have en kold, hvis du byder på det. På ja, det er lige lidt senere, ikke også? Nå, det er i orden. Men først skal du jeg altså skal se... igennem haven først. Ja, du skal. Det er du faktisk indlagt. Er det ikke lidt flot, synes du? Jo, altså nu er jeg er ikke rigtig sans for sådan noget, altså, men jeg kan jo godt se, at du har gjort et arbejde ud af det. Kan du ikke det? Jo, ja. Det kan jeg godt. Ikke, og jeg behøver ikke fortælle, hvad de hedder og alt sådan noget. Ikke? Men kan du ikke se, jeg synes selv, det her bed med alle mulige, det er det her sommerblomster, ikke? Så ja. De blev sået for 3 måneder siden, og så siger det bare vum. Og du behøver aldrig at gå ud og købe en buket til kunden, du kan bare gå hen og plukke. Ja, det er jo praktisk. Buket. De andre må ned i byen. Nogensinde. Altså, du skal nok få en buket med hjem inden. Ej, det glæder mig. Men jeg skal lige vise dig sådan lidt mere, ud over alle de her fine blomster. Ja. Jeg håber lige, du fik et billede af dem, Egon. Det er morgenfruer. Ja. Smukt navn, ikke også? Jo. Ja. Kendte du dem? Nej. Men det gør jeg nu. Vidste du ikke, at det var morgenfruer? Nej, det vidste jeg ikke. Nej. Men jeg har set det mange gange. Jeg kendte bare ikke navnet på dem. Men altså, jeg har jo det her, det er jo min køkkenhave i virkeligheden, ikke? Ja. Og alt det der, som du selvfølgelig også elsker at spise. Persille og rødbeder og spidskål og pastinak og porre og icebergsalat. Hvad sagde du, det hedder pastinak? Pastinak dernede bagved her. Nå, ja. Hvad er det for noget? Har du aldrig spist pastinak? Jamen det kan da godt være. Det er sådan en rodfrugt, den spiser man især om vinteren. Nå. Hvordan smager den? Er hen af hvad? Suppe. Nå. Det bruger man i suppe, ikke? Nå. Og grønkål. Og løg. Og... Jamen, jeg har jo virkelig alt, hvad det hører til faget i min have her, ikke? Ja. Jeg har jo også et drivhus. Vil du se mine bøftomater? Ja, lad os gøre det. Ja. Lad os gøre det. Hvorfor ikke? Hvorfor er de bøftomater? Fordi de er kæmpestore som bøffer, du. Okay. Hvordan er smagen af dem? Er de syrlige, eller er det jamen, sådan noget sødt noget? Jeg vil sige, bøftomater elsker jeg. Ikke bare fordi de er så store. Jeg må lade som om jeg er interesseret. Ja. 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 Ikke bare fordi de er så store som de er, men jeg synes de har en fantastisk smag. Prøv at se, nu skal du se. Du skal nok få nogle af dem med hjem også. Se. Er det gode at lave som en sovs af? Ja, du gal, mand. Se, og det er lige højsæson nu for bøftomater. Det er tomatsovs og tomatsuppe. Er de ikke flotte? Jo, den ser god ud, den her. Ja. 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 Og her har jeg... Jeg har bøftomater, ikke? Og jeg har agurker. Her er aubergine. Se. Hvad den mand ikke har. Se, her er aubergine. Ja. Har du nogensinde... Nej, du har ikke dyrket noget som helst. Jeg har plantet et træ, det vil jeg dog sige. Har du det? I min baggård, ja, det har jeg. Hvordan? Et lindetræ. Et lindetræ, ja. Fint. Så kan jeg sidde ned under det og sige, undtager det en linden. Og basilikum til pesto. Ja, det er det rigtigt. Det ved du godt, ja, hvad er. Det er rigtigt. Jamen, ja. Det ved jeg. Basilikum, det ved jeg. Ja. Basilikum og tomater, den er jeg med på. Ja. Og hvidløg. Nemlig. Ja. Så dem lægger vi lige her. Og rødvin. Dem skal vi huske. Dem skal du have med hjem. Ja, det glæder mig. Vi er færdige. Og blomster. Og du, men du skal også lige om at se min udsigt. Ja, men jeg skal have en buket morgenfruer med hjem. Ja, det skal du nok. Til min dame. Skal du nok. Du skal lige se... Min kyllinger. Se, nu kan jeg høre hende. Kan du høre, det siger kuk, kuk? Nej. Jo, nu kan jeg høre den. Men som sagt, vi skal lige gå et stykke ned igennem den her del af min have. Forresten, har du set flag deroppe? Ja. Er det, fordi det er din fødselsdag? Ja, det er sgu min fødselsdag. Tillykke med. Hvad bliver du? Jeg bliver... Skal jeg virkelig sige det? Jeg tror, vi er næsten lige gamle. Du er jo ikke en kvinde, man må gerne spørge om en mands alder. Vi er næsten lige gammel, tror jeg. 58. Ja, det bliver jeg til efteråret. Se! Ja, det er dejligt. En hård generation. Ja, det er det. Ja, ja. Men ved du hvad, Kim, nu skal vi jo 50 meter. Så der står jo min havetraktor. Kender du sådan en? Ja, det skuffer mig. Jeg troede, du var sådan en, der brugte en gammel hånd. En gammel hånd, en gammel gænge. Har du nogensinde kørt på sådan en? Nej, det har jeg sgu ikke. Aldrig? Nej. Slår du aldrig græs? Jeg er ikke særlig motoriseret. Prøv lige det, tog mig 20 år at vende mig til at spille på elektrisk guitar. Du ved, prøv at sætte op på den. Det mener du? Ja. Fordi så kan du køre derned, så slipper du for at gå hele vejen derned. Så kan jeg gå foran og vise dig vejen. Og så kan du lige klippe lidt græs sammen til mig. Du skal bare lige trykke den der pedal ned. Sådan der. Og så skal du se. Nu slip den igen. Og så skal du trykke den der ned, og så kører den. Så skal du bare den vej. Det er
stemmeligt. Bare tryk pænt ned. Bare. Hvor skal jeg ind? Skal den parkeres? Bare der. Her. Ja, bare slip. Ja. Det var da meget hyggeligt, var det ikke? Så har jeg prøvet det også. Ja. Utroligt. Og ved du hvad? Og den kørte rundt og larmer på. Ja, det gør jeg jo desværre. Men jeg troede virkelig, jeg troede, du var sådan en, der gik. Jamen, der er jo ingen naboer her, der kan høre mig. Jeg troede, du var en, der gik med sådan en... Ja, det har jeg gjort, men det, har gør, du gjort. Det gør jeg ikke mere. Det gad du ikke mere. Og ved du hvad? Nu skal vi to sætte os ned her, fordi som sagt... Nu skal vi snakke musik. Du har din guitar med. Ja. Jeg har ikke engang bedt dig om. Har du den er jeg med, som det er jo mit, det er ligesom, du går rundt med skuffejern, ikke? Hakkejern. Hakkejern, undskyld. Ja. Nå, hakkejern, ja. Ja. Den har du altid så med? Jeg, den, ja, så at sige. Ja. Så at sige. Hvis jeg er en uge på ferie, så når jeg ikke har den med, så det er skidt. Ja. Kim, jeg har nævnt, at jeg har fødselsdag i dag. Og ja, tillykke igen. Ja, og i øvrigt er det... den 31. juli, og der er 28 grader varme, og derfor optræder jeg helt exceptionelt i kvartebukser. Det klæder dig. Pæn mand. Nej, men altså, jeg kan ikke holde ud og få lange bukser på. Men det vil sige, det er, at for nøjagtigt et år siden, der gjorde du mig en kæmpe, kæmpe tjeneste. Og det vidste du slet ikke noget om. Nej. Det havde jeg også fødselsdag, og der gav Jens mig den her, som du kender selvfølgelig. Ja, ja. Glemmebogen. Jo. Nu er det fed reklame, det her, ikke? Jo, jo. Og den satte jeg selvfølgelig på, og det var jo så de der gode, gamle danske viser og sange i en strid strøm, som jeg lyttede til, og som jeg kendte alle sammen, ikke? Nummer 7, den her, jeg plukker fløjlsgræs. Har du nogensinde set fløjlsgræs? Nej. Ved du hvad? Næsten alt det græs, der vokser, nu er det så afblomstret, men nu er siddende. Så skal lige pluk. De er afblomstret, men altså, sådan ser fløjlsgræs ud. Okay. Ved du, hvad det er der på tide, du får det at se? Ja, det er rigtigt. Efter du har sunget. Jamen altså, jeg har sunget mange blomster og plantesorter, som jeg ikke anede, hvad var for noget. Det må jeg sige. Det er fløjlsgræs. Ja. Og det er her fløjlsgræs, fordi det er så blødt at røre ved. Ja. Jamen, det er jo skønt. Ja, det er dejligt. Hvad smækker du sådan her igennem? Det... Og hvad så riddersporer, den har du ikke? Nej, den har jeg så ikke. Hvordan ser den ud? Stor blå. Okay. Kæmpe høj blå blomster, den har jeg ikke. Men altså, fløjlsgræs har jeg, og så som sagt, jeg fik den her af dig. Ja. Og det var så nummer 7. Den her, synes jeg også er fantastisk god. Og så kom nummer 8. Mandalay. Ja. Og ved du hvad, der sendte du mig bare tilbage i tiden med et fantastisk flot spark. Jeg hørte den, og jeg hørte den igen, og jeg hørte den igen. Jeg tror, jeg hørte den 10 gange den første dag. Ikke? Og der har jeg det så sådan, at når jeg får sådan et stykke musik, og det kan være næsten hvad som helst, det kan også være jazz, eller en sang, eller et stykke klassisk musik, sådan, på den måde får det sådan helt ind under hunden, ikke? Så har jeg sådan, så tænker jeg altid, hvad det skal hele Danmark høre. Jeg er nødt til at dele det, min glæde over den musik med hele Danmark. Jamen, det kan jeg godt forstå. Kan du godt det? Ja, ja, sagtens. Ja. Ja, ja. Og så er jeg så heldig, at jeg har den platform, som hedder Det er derude, som vi også sidder midt i nu. Så i det næste program, jeg lavede, der var jeg nødt til at spille Mandalay. Og så kan man så selvfølgelig spørge sig selv om, kan jeg tillade mig det? Kan jeg begrunde det overfor selv, og det er jeg bedøvende ligeglad med. Jeg har lavet et indslag om noget så mærkværdigt som fuchsia. Ved du, hvad fuchsia er? Ja, det så jeg den udsendelse. Så du? Jeg så den. Ja. Du så den? Ja. Ja. Jeg tænkte, jeg skal lige se, hvad han gør ved min sang. Ja, det er det. Ikke? Og jeg redigerer det indslag, så det passer med de der 4 minutter og 20 sekunder. Ja. Som din sang den var, og ved hvad, skal vi ikke lige se det igen? Det er okay. Og høre det igen, for vi har taget så lille fjernsyn med herud, og så sætter vi den lige på. Fordi det tror jeg alle vil glæde sig over. Sådan. Ved den grå mod mig, der gul, med sit blik mod havets blå, sidder der en børn med piger. Ja, mig hun tænker på,
Blisker halve suset ind, synger tempets klokker ej. Kom igen, soldat fra England, kom igen til Mandala. Kom igen. Den passer ind i musikken, den bil der. Nemlig. Tidens gamle vej. Husker du Pagans Duncan fra Rangoon til Mandala? Og den vej til Mandala, fuld af flyve fiskelej. Og hvor solen brød som torden frem ved Kina på dansk kaj. Ja, det er godt lige ved, at der er en mand, der går over og planter sådan noget der, ikke? Det er altså, jo længere jeg lever, jo mere lærer jeg, at det som ikke er til nogen nytte. Det er det bedste her i livet. Skøn, grøn var huden, som min bønne jomfru bar. Subiavle hed hun, samme navn, som Tebavs dronning har. På en hvid cirut, hun røg, da første gang hun for mig stod. Og hun østlede kristne kysse på en hedensk afbudsfod. Kun af snavs den Gud bestod, kaldtes Buddha, viser Gud. Men da de tog til at kysse, hun sin Gud i stikken ud. Og den var til Mandala, fuld af flyve fiskelej. Og hvor solen brød som torden fra Bekina på dansk kaj. Jeg er syg af at slide på det skidende fortovsten. Og den fæle Londons støvre går mig gennem arv og ben. Vel 500 piger har jeg her fra Chelsea og til Strand. Der kun snakker om at elske, hvad jeg ikke tror. Og så lykke med dagen. Ja. Tak, at du kom. Kør over dag, skal jeg tro, de elske kan. Kibling, han har ro der med damerne der, var det? Ja, det har han. Ja. Jeg elsker ham på den der sætning, skabt som køer. Ja, det er også godt. Der kunne tale om at elske, men hvad jeg ikke tror, de kan. Ja. Ja, det er hvordan tror du, de har reageret derovre i England? De har været sure. Det er første gang, de har været sure. På den vej til Mandala, hvor flotilje tog den vej. Med de syge og solsej, da vi gik til Mandala. Og den var til Mandala, fuld af flyve fiskelej. Og hvor solen brød som torden frem ved Kina på dansk kaj. Sådan. Ja, og Kim, det var fuchsia. Mm. Og det var Mandala. Og ved du hvad, da det her program er blevet sendt, ja. Og det handler jo om alt muligt, ja. Pis, du kan huske, og jamen, det var sådan et rigtigt, det er derude direkte herhjemmefra, ikke? Ja. Og så får man jo altid reaktioner, ja. Sådan på sådan et program. Og ved alle de reaktioner, jeg fik på det program, de handlede kun om én eneste ting. Gæt. Og den sang. Ja. Om Mandala, ikke? Ja. Måske ikke så meget dig, men at jeg ved at spille den sang, så sendte jeg altså også en 500.000 danskere sådan, bum! Tilbage til for 30, 40, 50 år siden, da den var en landeplage. Ja. Ikke landeplage, men da den blev spillet igen og igen. Og Four Jacks havde den som landeplage. Four Jacks, de havde den som landeplage. Ja. Så det er der meget taknemmelig for. Og så vil jeg så gerne have besøg af dig, både for at vise dig min have, men også for sådan lige at spørge dig om, hvorfor valgte du blandt andet Mandala på den her CD? Jamen, det er fordi, altså de sange der, det er jo sange, der har fulgt mig fra, jeg var lille, så at sige. Ja. Altså, før jeg blev turnet på wrong roll og alt det der larm der. Ikke? Ja. Så jeg har min ene ben, det står jo i den lejr der. Mit andet ben, det står i den anglosaksiske støjlejr. Ikke? Ja. Med elektriske guitar og gang i den. Ikke? Og da man så havde lavet så mange plader med så meget larm, ikke? Ja. Så tænkte jeg, at jeg skulle ligesom... det var mine rødder, det der. Ligesom man taler om en gang med en anden engelsk popsanger eller wrong roll sanger skal lave et eller andet, lave et bluesalbum, ikke? Mm. Og så siger det tilbage til rødderne, ikke? Det der, det er jo mine rødder, ikke? Mm. Altså, jeg hørte jo Mandala, da jeg var 7-8 år, ikke? Ja. Med Mogens Witt. Og det kan du huske nu? Ja, det kan du tro. Og ja, alle de sange, det dem kan jeg fuldstændig, altså. Og dem har jeg ikke behøvet at lære, som salmevers i skolen. Nej, men du skulle så blive 57 år, inden du var, måske måden til at
Og selv komme med dem, selv synge dem? Ja, indtil jeg mødte det rigtige orkester. Nå, det er også det, det havde noget med det at gøre også. Ja. At det var de rigtige folk, jeg mødte. Ja. Ja. Men sikkert også, at man så er nået den alder og sådan noget, ikke? Ja. Og sådan noget, hvor man lige lader hånden hvile på ploven og kigger sig tilbage, ikke? Og ser, om furen blev lige. Jo, for i virkeligheden er det jo også noget sentimentalt noget, ikke? Altså, at synge, det var en lørdag aften, og den første gang, jeg så det, og jeg plukker fløjt. Nej, jeg synes ikke, det er sentimentale sange. Det synes jeg ikke. Synes du ikke? Jeg synes, de går lige på kanten. Ja. Det kan jeg godt lide. Ja. Ja. Det er et spændende sted. Ja. Det er der, hvor du lige på kanten er det sentimentale, men hvor du ikke falder i. Ja. Det er det svære sted. Ja. Og det du jo så gør, må jeg lige spørge, den der, skal vi sige, fortolkning, både din egen stemmemæssige, sangmæssige fortolkning, men altså også arrangementet, ja, af melodien, af min vinkelsmelodi, ikke? Ja. Hvad med at lave det? Har du selv lavet det? Nej, det er meget orkestret. Det er meget orkestret? Ja, det er det. Ja. Og det er også derfor, jeg siger, at det var lige da jeg mødte dem, ikke, så kunne jeg mærke, de her sange kan de lave. Ikke? Ja. Ja. Altså, de er meget, de arrangerer meget, ja, og gør det på en simpel måde, ikke? Ja. Som passer enkelt mig. Ja. Ja. Men den måde, du så synger på, altså du har jo nogle betoninger, du har nogle synkoperinger, du har nogle ting og sager undervejs, som... De er slappet fra Mogens Vita, altså. Det er jo rent tyveri. Er det? Ja, ja. Ikke? Ja. Så det er bare min fordel, at der er så mange, der har glemt ham, ikke? Ja. Ja. Eller har glemt hans udgave af sangen. Ja, ja, men den vender vi tilbage til. Kim, jeg skal lige sådan høre, altså den der, den danske sang, altså det her, det er jo viser. Ja. Men har du nogen baggrund også i det, vi kalder den danske sang? Du ved, den danske sangskat og højskolesangbogen og alt sådan. Ja, det har jeg jo. Det har jeg jo. Altså for det første, så min mor har jo, min mor spiller klaver, ikke? Ja. Og lige siden jeg var lille, har hun siddet og spillet dem om aftenen, da mig og min storebror var kommet i seng. Ikke? Ja. Så sad hun og klimpede de der sange for sig selv, ikke? Ja. Og for sin egen hyggeskyld. Ikke? Ja. Og havde lært dem i sit hjem, ikke? Som var et dejende hjem på Fyn, ikke? Ja. Eller et lærerhjem på Fyn. Ikke? Ja. Og hun har været på højskole og mødt min far på højskole, ikke? Ja. På Askov. Ikke? Og det vil sige, at der ligger en grovidiansk tradition uden lige. Ikke? Min far og mor, de mødte også hinanden på Askov Højskole. Kan du se, at vi er fra samme år? Det må jeg nok sige. Hvad år var de der? Ved du det? Nej, det er jo... Hvad har været samme år? Lige før krigen eller sådan noget? Ja, det er omkring. Ja. Ja. Tænk. Ja, men du har ikke selv været der? Jo. På Askov? Ja, ja. Der var jeg i 65. For en menneskealder siden. Mm-hmm. Og det fik jeg stort udbytte af. Ja. Det var virkelig noget, der satte mig i gang, ja, med et eller andet. Jeg var der i 67. Ja. Jamen tænk, vi er forbundet. Men lige tilbage til sangen. Og til den, skal vi, det vil jeg ikke, hvad vil jeg kalde den skal vi sige, det er jo den enkle melodi, det også meget ofte handler om det her, er det ikke det? Jamen det som er vigtigt med de sange, ja, og som man ikke skal glemme, det er, at ligesom du har en klassisk tradition, ja, som er udsprunget af et sprog, nemlig det tyske, ja, i høj grad, ja, ikke? Altså du har, jeg ved godt, at der er klassisk musik fra Rusland og Frankrig og Italien også, ikke? Ja. Og Puccini er jo fantastisk, ikke? Men jeg mener, at musikken udspringer af sproget, ikke? Og det vil sige, når du hører den tyske klassiske tradition, ikke, den mener jeg er udsprunget af det tyske sprog, ikke, som jo folk gør meget grin med. Men jeg synes, at den tyske kultur er skidt med Hitler, det fint det er, ikke. Men jeg synes, at den tyske kultur er fantastisk. Thomas Mann og Goethe, du ved, og noget af deres musik, du ved, det er jo fantastisk, ikke. Og det samme vil jeg sige med det her, det er udsprunget af det danske sprog, ikke. De her melodier og hele afhånden omkring det, der er udsprunget af det danske sprog. Ikke? Og det er ikke, fordi jeg vil sidde og være national, men jeg vil godt bekende mig til fædrelandskærlighed, fordi jeg har min rødder af den her jord her. Ikke? Så kan de snakke EU lige så meget, det er det, jeg er ligeglad med. Ikke? Ja, det, sådan har jeg det. Ikke? Bestemt. Kommer vi til at høre flere? Fordi det her, det er jo kun de første 12. Nej, 14. Og der er jo mange hundrede vel imellem. Nej, altså, det var hele tiden meningen, at vi ville lave en trilogi. Og det ville jeg faktisk have startet med, og så sagde de på pladeselskabet, at de ville ikke binde an med en triple CD, vel? Altså, det var sådan en rent økonomisk grund, ikke? Så de ville starte med den der for voksne, ikke? Mm-hmm. Men meningen var, at der skulle være en for voksne, en for børn, og så jul og nytår, ikke? Mm-hmm. Så der kommer noget, der kommer noget senere hen, det ved jeg ikke. Nå, bare, altså, sådan en som den her for børnene, ikke? Lille Guds barn, hvad skaller dig? Tænk på din fader i himmelen. Han er så rig, og han er så god. Hvem kan vel stå hans magt imod?
Det var dejligt sang. Vidunderligt. Ja. Den har jeg ikke hørt i 30 år. Nej. Og ved du hvad, det, der er jo mange sanger, der har forsøgt sig med det, du gør nu. Skal vi sige, at give deres egen fortolkning af, ja, af klassiske danske sange og viser sig, ikke? Og jeg synes godt nok, de er ikke lige gode til det alle sammen. Men ja, det er en smagsag. Ja, det er en smagsag, ja, ikke? Men ja, jeg synes godt nok, at du gør det flot. Jeg synes, det giver sig selv. Altså, jeg synes, de sange, de er så gode. Ja. Det kan jeg roligt sige, eftersom jeg ikke selv har lavet dem. Ikke? Ja, ja. Jeg synes, de er så gode, så man kan, jeg kan ikke forestille mig, at man kan gå galt i byen med dem. Altså. Det kan jeg ikke. Kim, Mogens Witt er nævnt. Ja. Og som jeg sagde før, så kom der mange reaktioner på dengang, jeg brugte Mandalay til fuchsierne. Ja. Hvad synes du selv? Synes du, det har jeg behandlet dig ordentligt? Ja, ja. I det indslag der? Ja, ja. Det er jo netop det, jeg siger. Jeg kan godt lide, at der er en mand, der går og gør sådan noget. Ja. Så det synes jeg, det passer fint. Og det her, det er jo så bare eksempel. Jeg bruger jo altid musik i mine tv-programmer, ikke? Mm. Og jeg nægter at bruge musik som baggrunds, skal vi sige, tapet. Hvis det skal bruges musik, så skal det være på en måde, så folk, de seerne, de hører musikken. Mm. Og helst bliver glade for at høre musikken. Ja. Ikke? Det program, det med fuchsierne og Mandalay, det fik var så stor en succes, så jeg var nødt til at vende tilbage til Mandalay. Jeg lavede et helt program på 15 minutter om bare den sang, hvor jeg undersøgte alt mellem himmel og jord, om hvem der havde lavet den, og hvem der havde skrevet den, og hvor Burma eller Rangoon og Mandalay lå hen i verden, og det er som sagt, det er Burma, som her Myanmar nu. Ja. Hvis du har det. Ja, ja. Ja, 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 ja. Og det er et skrækkeligt land i øvrigt. Det siger de. Det siger de alle sammen. Og Four Jacks og Ocean Time og alt muligt. Og mig. Og dig. Ja. Ja. Og så ikke at forglemme Mogens Witt. Ja, det er kongen. Det er kongen. Ja, det er kongeudgaven. Og det er jo ham, langt, langt de fleste kan huske. Ja, også mig. Også dig. Ja. Jeg tænker på mand af dig, ikke? Jo. Og jeg var ude og lede alle mulige steder for at se, om der skulle være en eller anden filmoptagelse i sort-hvid med Mogens Witt. Det var der ikke. Der var bare en række billeder af ham. Og så har vi den jo stadig. Ja. Og jeg sluttede det program for et år siden med at lade Mogens Witt synge Mandalay. Og jeg synes også, at vi skal slutte her i aften med at gense Mogens Witt og genhøre ham. Er du med på den? God idé. Ved den grå mulmein pagode med sit blik mod havets blå sidder der en børmapil. Ak og mig, hun tænker på, visker palmesuset ikke, synger templets klokker ej. Åh, kom igen, soldat fra England, kom igen til Mandalay. Kom igen til Mandalay, af flotillens gamle vej. Husker du pagajens dunken, fra Rangoon til Mandalay. Og den vej til Mandalay, fuld af flyvefisk i lej. Over solen brød som tårten, frem bag Kina-bugtens kaj. Når ved Rismark drev af tåge, og det led mod solnedgang, greb hun i sin lille banjo, Okulalulu, hun sang. Kind mod kind, vi sad og så på bugtens både, stavn ved stavn. Vi så den store harfi gøre som en tømmerlem på gavn. Stable tigtræ, favn på favn, i den ship-shop våde havn. Hvor der var så tyst, jeg næppe tog at viske hendes navn. Og den vej til Mandalay, fuld af flyvefisk i lej. Over solen brød som tårten, frem bag Kina-bugtens kaj. Sejl mig ud der øst for Schweiz, der hvor sidste mand er først, hvor de 10 bud ikke gælder, og hvor folk kan føle tørst. Hør!
Nu kalder templets klokker, og jeg ønsker kun, jeg lå ved den grå mulmæn pagode og betragtede havets blå. Og den vej til Mandalay, hvor flotilje tog den vej med de syge under solsejl, mens vi gik til Mandalay. Og den vej til Mandalay, fuld af flyvefisk i leg, og hvor solen brød som torden frem bag Kina-bugtens kaj. Jamen altså, det er jo storslået. Storslået. Take a walk on the wild side. Ej? Den kender du godt, men du read, ikke? Tror jeg nok. Ellers må du høre den. Ellers må du høre den. Den vil jeg tvangsindlægge dig til at høre. Det er det samme. Er det det? Bare på engelsk. Ja, det er det. Det er det. Det må jeg sige. Men tænk, du har aldrig dyrket en blomst selv i dit liv. Nej. Det er mærkeligt at tænke på. Det har jeg ikke. Jeg husker i skolen, der blev vi tvunget til at dyrke karse. I sådan en anden, i sådan noget vat noget. Ja. Det sagde mig er det det nærmeste, du har kommet den slags? Det sagde mig ingen pind. Så er der en stueplante, der hedder mor og barn. Den kender du garanteret godt. Ja. Den kan jeg godt lide. Ja. Den synes jeg er smuk. Og så har jeg som sagt fået plantet et lindetræ nede i min gård. Ja. Og det er svært at få sådan et til at vokse i asfalt, men det har det faktisk gjort. Det vokser ikke på grund af min pasning, men fordi det er taknemmeligt, at jeg har været heldig. Ja. Jeg kan godt lide at have sådan et træ lige ude for vinduet. Så landlig er jeg dog. Det er også utrolig vigtigt. Jeg har taget hele vejen rundt omkring mit hus, så tænk, hvis ikke de var der. Det er vidunderligt. Ja. Sådan, er det, vil der flere? Den der vil jeg da have med. Det skal ja. Så er det fint. Sådan, er det ikke fint nok? Jo, så skal vi bare lige have min pose, så du kan få dem. Man skal ikke blive grådig. Eller hvad? Sådan. Ja, så. Godt. Fik jeg lige og så lige nogle tomater også. Ja. Jamen, jeg glemmer ikke noget. Ja, det glæder jeg mig til. Jeg laver en gang tomatsovs. Du må lige tomatsovs. Ja, det elsker jeg. Det kan jeg godt fortælle. Ja. Der er sådan en lille restaurant nede i ganske lille restaurant nede i Rom. Om sommeren, der er de rødvin, som de har lagt på køl. Og den er helt frisk. Det er lige sådan en bobler. Det er altså rigtig, rigtig frisk vin. Jeg forestiller mig altså, at den er lige hentet nede fra bjergene. Se, hvis nu du får sådan en flok her. Ja, det er godt. Så putter vi lige i en pose også. Nå, der kommer de, du ved, midt om sommeren, så kommer han med en gang spaghetti. Det er bare tomatsovs og så spaghetti, ikke? Og spaghetti, den er rigtig, rigtig hård, ikke? Og så iskold rødvin. Så er jeg heaven. Ej, men heaven. Ja, ikke? Ved du hvad, Kim? Og så skal du lige have lidt basilikum med også. Ja, det vil jeg gerne have. Tomat og basilikum. Jamen, jeg gælder fuldstændig ret. Det hører fuldstændig sammen, ikke? Ja. Og så vil jeg bare sige, at jeg har været så glad for at vise dig min smukke. Og så endda på din fødselsdag. Nemlig. Ja. Jeg er en heldig mand. Skal jeg have banken dermed? Ja, jeg tager lige bag. Så kan du lige kose. Nå.